Nu skal det handle lidt om vores højtrykskompressor. Ganske kort, hvordan vi stiller den op i forbindelse med en indsats. Og det her, det er for at give jer sådan lidt værktøj, lidt idé om, jamen, hvor er det, det kan kikse hen, det ikke rigtigt vil spille. Det her, det er ikke et start efter syn. Det er, hvad gør vi sådan rent operativt. Det allerførste, vi skal sikre os, det er, at højtrykskompressoren står nogenlunde i vatter. Og så skal vinden altså komme langs med proskrogen her. Læg mærke til, at jeg har lagt vores udstødningsslange ud. To formål. Jeg vil sikre mig, at udstødningsgassen er væk fra indsugningen, altså luftindsugningen. Og det andet det er, at det her det er altså vindretningen. Så får vi ikke udstødningsgasser ind. Nogenlunde i vatter med næsehjulet her. Jeg har sat min støtteben ned. Og så hvis kameraet kommer hen til mig her. Herinde. Det, der er utrolig vigtigt, det er, at her har vi vores dunk med benzin. Men det er jo en motor, og der bliver så varmt herinde. Og nu skal jeg lige kæmpe benzinen op her. Den skal jeg lige have væk. Stiller jeg lige her i første omgang. Sådan der. Herovre, der har vi jo benzinen. Hernede, inde i en lille luge, det kan være svært at se på kameraet, der skal jeg lige dreje håndtaget ned. Der står også, nu har jeg åben for benzinen. Og jeg har selvfølgelig sikret mig, at der er benzin på. Det har jeg altid gjort. Ja. Ah. Jo, selvfølgelig har jeg det. Færdig på siden herom. Kom med mig. Herinde. Det er herinde, vi fylder flasken. I det her tilfælde ligger det forskellige ting. Der ligger sådan en rød presenning her. Det er for at gøre det let. Her ligger brandfolkene deres tomme flasker. Når vi så har fyldt, så laver vi et andet depot. Fyldte flasker, altså grønne, de er klar til indsats. Kom herhen. Når vi i gang starter den herop, så kommer det til at larme helt vildt, så der er høreværn med. Herinde 300 bars panel, og herover et 200 bars panel. Jeg siger tingene nu, fordi det kommer til at larme lidt, når vi starter kompressoren. Se. Hvis vi, og det er sjældent, det er ikke særligt tit, at vi har brug for at fylde 200 bars flasker, de er nærmest udfaset, men det sker trods alt en gang imellem. Dem fylder vi herover. Hvis nu, prøv at komme hen kamera, at vi er på mere end 200 bar, det kan vi se hernede, så kan det ikke nytte noget, at vi tager håndtaget her og flår den over på 200 bar. Det er vigtigt at få luftet ud, så vi er under 200 bar her, inden vi skifter til en 200 bars påfyldning. Og det hænger sammen med, at hvis vi går for langt mere 200 bar, og over på 200 bar, så ryger sikkerhedsventilen, og så kan vi ikke noget som helst. Så er vi simpelthen grounded. Så det er det, der er vigtigt herom lige nu. Se, nu skal vi om på den anden side. Kom med. Se, herinde, der er nogle ting, jeg også lige skal gøre klar, når vi starter op. Det her, de her små ventiler, skal der lukkes for. Det er der, hvor man sorterer vand ud af luft og olie og alt muligt andet. Luk for de her haner, hvor der er dansk kondensvand. Sådan, så er de lukket. Den her dims, der er her, det er vores snorkel. Det er simpelthen der, vi trækker luften ind. Og det er jo sindssygt vigtigt, at vi placerer den her kompressor, at den så ikke står i brandrøgen. Det er også derfor, jeg har sørget for, at udstødningen løber væk herfra. Og der må heller ikke komme brandrøg ind eller andet. Der må ikke stå i en lavning. Det er typisk der, hvor dårlig luft samler sig. Så den skal placeres et sted, hvor vi er sikre på, at der er frisk luft. Husk på, det skal ned i flasken og ned i vores lunger. Det her, det skal altså bare være ordentlig luft. Det, der er vigtigt her, det er, at man får løsnet her. Jeg ved ikke, om kameraet kan se det. Jeg må lige komme tættere på. Jeg drejer på skruen her, og så skubber jeg min snorkel op, kalder jeg den. Helt op og kig på hjulet der. Det er vigtigt, at vi kommer helt forbi. Sådan der. For det hjul der, det er også en kontakt. Hvis kontakten ikke er fri, som den er nu, så kan du ikke starte den. Altså, hvis den her den er hernede, fordi den løber langs røret her, så kan du ikke starte kompressoren. Og det er et sted, der nogle gange sker en fejl. Hvis man ikke lige helt har fået strammet den her helt op, så begynder røret at hoppe ned. Og så afbryder man kompressoren, så er det her et godt sted at kigge efter. Det var vel egentlig det her om, så når vi taler indsats. Jeg har lagt min udstyrning ud. Jeg har tjekket med benzin. Jeg har skudt det her op. Jeg ved, jeg er i et område med frisk luft. Og så tænker jeg, lad os starte kompressoren. Se, nu skal vi have startet kompressoren her, og derfor filmer vi lidt skævt, fordi de foregår her oppe i toppen af det. Noget af det allerførste, vi gør, det er, at vi sætter tænding på. Det sidder vi på knappen her. Så blinker det, og nu hopper vi lige herover. Noget af det, vi kan se heroppe i toppen, det er, at den lyser, og det er rigtig vigtigt, at den gør det. Når filterkontrol, og det er okay med filterne. Oliekontrollampen lyser rødt. Ja, men det er fordi, om lidt, så skal vi have den op på 60 bar, når vi starter selve kompressoren op, og der er ladning på. Det ser ud til, at det er helt, som det skal være. Vi går herover. Hvis den er kold, kompressoren, så får den lige noget choker, og så trykker vi her. Den starter. Jeg skubber den ind igen. Og læg mærke til motoren nu. Det er sådan, at den regulerer selv motoren her på kompressoren. Den kører selv op og ned, som vi har brug for det. Det første, vi gør nu, det er, at vi beder kompressoren om at lave en test.
så vi sætter ikke flasker på endnu. Vi begynder kompressoren simpelthen at fylde, og det vi gerne vil se, det er, når vi kommer op på 23 bar, så skal den simpelthen slå fra i en sikkerhed. Kunne I høre det? Den går simpelthen ned i omdrejninger her. 320 bar, den holder op med det. Jeg tager en tom flaske. Se, der er lige noget, jeg skal tjekke, inden jeg smider flasken hen i højtrykskompressoren. Det er datomærkningen, altså hvornår den sidste tryk prøvede. Her står der 16. Vi må tage flaskerne hen i det år, hvor det står. Men havde der nu stået 14 her, og vi er i 2015 nu, så må jeg ikke trykke den op, fordi den skal altså trykprøve, så det skal vi tjekke. Kompositflasker, der finder du det ved lige at tage posen af flasken, så er der sådan en lille plastikmarkat på, så kan man se, hvornår den sidste trykprøve. Det er det 16, den må jeg godt trykke op, det går hen og gør. Vigtigt, at flasken lige bliver låst fast herinde. Noget af det, jeg i hvert fald gør, hver gang jeg er med, det er, at jeg tjekker lige, at O-ringen den er altså intakt, og den sidder, som den skal, fordi det er det, der er med til at holde det tæt. Ind, skru på, ikke noget med skævt eller noget, skru på, og sådan lige til, det holder fast. Sådan der. Så åbner jeg her, bum, og åbner flasken. Og nu kan man se, at trykket falder. I kan høre, kompressoren går i gang. Åbner helt op på flasken, lige en lille omgang tilbage, og så klarer det sig. Så, I kan høre det. Vi faldt ned i omdrejninger, og det er fordi, at nu er flasken fyldt til de her 300 bar. Så derfor lukker den simpelthen ned for reguleringen. Det jeg så gør nu, der jeg lukker for flasken her. Lukker helt for den, og så lukker jeg her, så prøv at høre efter. Der kommer luft ud her nu. Det er det luft, der står i slangen her. Det skal selvfølgelig ud, for hvis der er tryk på her, så kan man ikke tage den af her. Da jeg satte den her på flasken, så kontrollerede jeg lige, om der var en O-ring. Det kontrollerer jeg faktisk lige igen, fordi hvis den mangler lige nu, så kan den kun være et sted. Og det er derinde, og så kan flasken ikke bruges, så skal vi O-ringen ud derfra. Den sidder her, så det er helt, som det skal være. Altid på plads med de her igen. Flasken er fyldt. Nogle steder har man sådan nogle propper, man skruer på. I det her tilfælde markerer jeg det lige med maletape. Sådan. Nu kan vi se, at flasken er fyldt. Og så bærer jeg over i depotet for fyldte flasker. Det her, det er det aller vigtigste, når I skal ud med højtrykskompressor. Det er bare lige at gøre sådan her. God fornøjelse med det. Hvis du synes, det er sådan lidt for meget, det jeg fortæller om her nu, jamen så er der en vejledning, og følg den. Bare følg den fra start til slut, så kommer du det hele igennem.